Det du ser her, det er mine 4 Tisvildelærke-lærreder. Mine 4 Tisvildelærredere, som jeg kalder dem. Når jeg kalder dem for Tisvildelærredere, så er det fordi, det er de 4 lærreder, jeg havde med mig, da jeg flyttede til Tisvilde i sommeren 2012, hvor jeg boede på et håndværkertilbud på 23 kvadratmeter med et handicappet barn, en hund, 4-5 arbejdende værksteder og en masse musikinstrumenter. Og så var der altså kun plads til 4 lærreder på hver 40x50 cm, og i starten var der kun også plads til en pensel og en sort og en hvid akrylmalingtube. Apropos den hvide maling, så havde jeg netop opdaget, at jeg kunne male med hvid maling. Det havde jeg ikke kunnet før på grund af et konserveringsmiddel, jeg ikke kunne tåle i hvid maling, men som de altså var begyndt at tage ud af den hvide akrylmaling på det tidspunkt. Og der havde jeg brug for ligesom at lære mig selv lidt om perspektiv, dybde. Og det var faktisk nok at have en sort og en hvid akrylmaling. Så det første maleri, jeg malede, det var det maleri, vi ser her. Og det malede jeg ud fra en tegnet skitse, jeg kalder for Abandons. Og det var selvfølgelig, Abandons motivet er jo lidt inspireret af den situation, jeg selv var i. Jeg følte mig lidt for let. Det havnede så på maleriet her, der hed Ensomhedens Gade nummer 9, og som blev en del af en John Mogensen udstilling. Abandons, tegningen til den kommer til at leve et helt andet liv. Og min datter, som jo var syg på det tidspunkt, havde en meget kraftig skoliose. Hun inspirerede mig så til de 2 næste malerier. Og de mennesker, som kendte hende på det tidspunkt, de kan i hvert fald godt se Jean her, som er det første. Han ligner min datter rigtig meget. Det er 2 optiske illusioner. Det har jeg jo altid været meget fascineret af. Det 4. maleri, det hernede, det er altså ikke helt færdigt endnu. Og jeg skal lige sige, at når vi begynder at filme nu, inden det er færdigt, så er det fordi de 2 andre her, de skal ud og rejse snart. Så vi kom på London-kanalen. Nej, og så 2 af Tisvilde Lærke-lærrederne. Det var meget sjovt at tænke på, at 2 af de 4 lærreder havde plads til Tisvilde Lærke. 17 kvadratmeter og havnet som et stort sted som Chelsea Old Town Hall. Vi skal rundt og kigge lidt på det. Og jeg blev inviteret af London til en tur strækningen
Now, before we begin, I'll present our guests who will be presenting the awards this evening. On your right, we have Prince Francesco Ruspoli, distinguished artist and also member of a very important Italian aristocratic family. Here we have Jingcheng Liu, artist whose artworks have been exhibited in the National Portrait Gallery for the BP Award. Permanent collections range from the National Gallery of China to exhibitions in the Victorian Albert Museum. In the center, we have Michael Warren, British artist who has a very good academic history, and one of the highlights of his career is a commission by Margaret Thatcher. This is Mr. Martin Betts, distinguished collector, British collector. In his collection, there are works by Picasso, De Chirico, and many other artists, and we're very honored with his presence. And finally, we have Mr. Lonnie Schlein. Lonnie worked at the New York Times for over 35 years as a photo editor and photographer. Men det fjerde maleri, det er opstået på grund af, at jeg altid har haft et stort ønske om at kunne male portrætter. Jeg kan jo klippe folk ind i julehjerter. Jeg kan klippe portrætter ind i julehjerter. Men jeg har ikke kunnet male portrætter, fordi jeg har manglet den hvide farve til at tone ud og lave dybde i ansigter. Og det er nødvendigt for ligesom at kunne få nogle forskellige hudfarver, for eksempel, og kunne fortynde farverne ud med den hvide maling. Jeg føler mig meget inspireret af de mennesker, som omgiver mig. Og på det tidspunkt, der var jeg med i nogle filmindspilninger til en novellefilm, som Anders Michael Nielsen var ved at optage. Og jeg havde en karakterrolle, hvor jeg spillede sammen med den dame der. Meget, meget sødt menneske, et meget indtagende menneske, og et meget, meget ægte og levende menneske. Så hende gik jeg hjem og begyndte at male. Og det har været en stor opgave at lære at male et portræt. Mit eget portræt kunne vi jo med på portræt nu. Det gjorde til gengæld min kunstnerliv med Voldbys portræt af mig, og det hænger her bagved. Hvad er det? Ups! Kan du holde på en hemmelighed? Må jeg ikke sige til nogen, vel? Men det fjerde Tisvildelærreder, mit eget portræt, mit eget allerførste portræt. Jeg tror altså, det er sådan noget som jeg alligevel for prøv at se, hvad jeg sidder og maler.
en fransk prins med chateau i Bourgogne og lejlighed i Ville de la Cite. Se, mens vi har optaget den her film, og mens jeg har lavet de her 4 lærreder, vi har fulgt, så er jeg også blevet anerkendt som papirkunstner i verden. Jeg har haft 4 censurerede udstillinger som international papirkunstner. En i Ungarn, en i USA, en i England og en i Bulgarien. Og den sidste, den i Bulgarien, det var også en biennale. Det var nemlig Sofia Biennale 2013. Men derudover så har jeg fået en permanent udstilling i Tyrkiet. Nå ja, og så har jeg også haft 2 rejsende udstillinger. En, der er startet i Australien og rejst rundt derovre, og så bagefter i USA og slut. Og så en, der rejses rundt stadigvæk i Tyskland. Det er Bandons arbejdstegningen til min allerførste Tisvildelærrederne. Get-out-portrættet, det er nu på vej til Sverige, hvor det skal udstilles på Lundby-museet i september og oktober. I de her 15 måneder, hvor vi har fulgt de her 4 lærreder, der har jeg også medvirket i en lang række filmoptagelser. Ikke bare den novellefilm, jeg har omtalt, men jeg har også medvirket i spillefilm, og i tv-serier, og i kortfilm. Og lige nu der sidder jeg så med et nyt teatermanuskript, jeg skal i gang med. Jeg har også medvirket i en teaterforestilling i den periode. Som du måske kan se ud af den her film, så går det rigtig lang tid fra jeg sår og til jeg høster. Jeg kan virkelig godt lide at have god tid til at tænke mig om det, jeg laver. Der er ikke én streg på mine lærreder, der er sat tilfældigt. Der er tænkt over hver eneste streg, hver eneste linje. Og der er der også i det, jeg klipper. Jeg tænker rigtig meget, jeg bruger meget tid på at tænke. Så jeg bliver nok aldrig rigtig god til det der med at stå på en markedsplads, og så smide en spand maling hen over et lærred, og så kalde det for kunst.